Kender du det der med at modtage 2 store papkasser fra Portugals førende korkproducent? Og i papkasserne, der er der cirka 500 stykker kork. Ja, jeg gør i hvert fald ikke, men det er, hvad jeg har modtaget i dag. Og det har jeg, fordi de her mange stykker kork, dem skal vi bruge til at putte i nogle spilæsker, som vi er i gang med at designe til en af vores rigtig gode kunder. Æskerne, de skal bruges til en global teambuilding event, som vi skal afvikle i september måned for ca. 2.500 medarbejdere fordelt ud over hele verden. Det er en event, der er designet som det, vi kalder en hybrid-event, altså en hybrid teambuilding-event, hvor vi har deltagere fysisk på stedet, plus en masse deltagere, der spiller med i spillet fra deres destination rundt omkring i verden. Vi er faktisk ret gode til at lave hybride teambuilding events, og hvis du vil høre mere om det, ja, så giv mig et kald. Du finder telefonnummer og mailadresse lige herunder.